I dag skal jeg lave, hvad der nok er min største FIFA pack-opening nogensinde. Som I kan se på skærmen, jeg har 92 forskellige pakker, selvfølgelig i varierende, hvad kan man sige, kvalitet. Nogle er selvfølgelig lidt bedre end andre. Og udover det, så har jeg også en masse forskellige player picks, fordi jeg har spillet FUT Champions her i weekenden. Jeg fik 11 wins. Super fint. Jeg fik faktisk 12 wins, men jeg fik den reward, man får for 11 wins, som er de her to sjældne guldspillere. Jeg har to forskellige Premier League Team of the Season player picks, og så har jeg altså også lavet den her, hvor man kan vælge mellem en World Cup, Foot Fantasy eller Trophy Titan Hero med 88 plus i rating. Det var der, at vi sidste gang fik Cup de Villa i Foot Fantasy. Så ja, I kan se, det bliver en rimelig voldsom pack opening det her. Hvis I selvfølgelig har lyst til at give os noget godt, det kræver det selvfølgelig også lige. Lad os selvfølgelig lige gå ud med de her to player picks først med 84 i plus, hvor vi får, are you kidding me? Vi får Coach White den første, og jeg har ham allerede låst i klubben. Jeg begynder at smide den, jeg har i forvejen i SBC, og så kan jeg gemme den nye Coach White. Goddammit, man. Hvad er chancen? Altså, det første kort, og det kommer til at ske 40 gange noget af pack-opening. Det kan jeg lige så godt predict med det samme, men oh well. Lad os fortsætte, lad os tage det næste, og lad os se, hvad vi får. Den her gang en 86 Martinez. Jeg vil sige, ligegyldigt hvad, en 86 rated er super fint, og at vi så faktisk får en 90 rated, også selvom vi har i klubben i forvejen, er rimelig vanvittigt. Så lad os tage, I guess, hvad skal vi starte med? Player pick med den her Hero eller Premier League? Lad os, vi kan også lave en lille sandwich. Vi starter ud med Premier League player pick, og der får vi, er det her godt? Er det her godt? En Ruben Dias, er han god? Han går for 674k. Oh my days, ham tager vi selvfølgelig. Ruben Dias, mine damer og herrer, han er klart blandt de meget, meget bedre, man kan få. Så ja tak, ham tager vi meget, meget gerne. Han passer også perfekt ind på mit hold. Okay, det er faktisk ikke så dumt det der. Og så tager vi så det her hero pick nu, og lad os se, om det kan blive lige så godt som sidste gang. Jeg har ikke de store forventninger, men fuck it. Lad os se, hvad der kommer frem. En Abedi Pelé. Oh my god, er han ikke low-key? Er han ikke low-key rimelig god? Altså jeg vil i hvert fald sige, at han går for Lige over sådan, cirka omkring 850k. Hvis man kigger ren og skær på sådan, hvem de bedste kort du kan få er sådan rent prismæssigt, så ligger han faktisk deroppe. Altså, sådan omkring top 10 vil jeg skyde på, hvis jeg lige kigger på hvem man kan få her. Så honestly, altså Marquez og Campos begge to er ikke noget særlig spændende overhovedet. Men den her Abedi Pelé, altså kortet ser bare vanvittigt ud. Han er vanvittigt hurtig. Det er faktisk sjovt at prøve at bruge ham på et hold på et tidspunkt, så Det er rimelig nemt valg, ligegyldigt hvad, men jeg er faktisk okay tilfreds med det pick, det er faktisk ikke så dumt igen. Så indtil videre har det været super godt, så lad os se, om vi kan runde af med et decent pick i den sidste Premier League player pick her. Hvor vi altså får en Martinelli, måske ikke et dumt bud. Bruno Guimaraes er faktisk også et okay kort, synes jeg, et virkelig godt kort. Han kan spille center med det også, og defensive med. Han kunne faktisk være ret decent at flagge ind, men en Gabriel Martinelli dog. 98 pace. Han kan desværre ikke spille angriber. Ikke at jeg havde regnet, at man skulle kunne det, men det kunne have været lækkert. Jeg er faktisk i tvivl om, hvad jeg tager her. Ved du hvad, jeg tror, at han var sin lidt der større mulighed, og så er chancer for, at jeg kommer til at bruge ham på et hold. Og så har han også bare en super sub. Så ja, hvis man kigger på den der høst der, det var id og mame en god, meget mere en god, det var en vanvittig høst det der. Så alt i alt en vanvittig god starter, som I kan se. Vi har 93 pakker. Som sagt, der er nogle af dem. Jeg har sådan nogle pakker, der sådan, og garanteret sådan 24 sølvspillere og sådan noget. Sådan, altså, det er ikke alle pakker, der er lige gode. Men vi kan svært ikke se alle 30 pakker, fordi, eller alle 93 pakker, man kan kun se max 30 pakker. I promise you, der ligger nogle vanvittige pakker herinde. Blandt andet sådan 15 gange, hvad er det, 83 plus, som man får for at nå altså niveau 15 i det der season objective og sådan noget. Der er vanvittigt mange gode picks, så jeg lover jer. I har ikke lyst til at gå væk endnu. Der er meget mere godt content formentlig. Men først vil jeg lige hurtigt sige, jeg har et klip, som nogen af jer kan se, hvis I følger mig på Twitter. Hvor jeg basically sidder og åbner sådan random player picks off cam, fordi jeg ikke tænker, at jeg får noget godt. Så får jeg sådan en team of season. Så jeg har optaget lige min reaktion bagefter. Bare rulle klippet. Ja, så basically, lang historie kort, jeg sidder her, det var ikke meningen, jeg skulle optage, jeg sidder og laver nogle SBC's, for jeg tænker, jeg skal forberede mig på at lave en pack-opening video, wow. Jeg har så sådan, som I kan se her på hjørnet, et ud af tre sjældne guldspillere,
liggende, den der special, man kan lave. Og basically problemet er, at som I ved, hvis man har sådan player picks liggende, så kan du ikke åbne andre pakker, før du laver de player pick. Og jeg havde brug for at åbne nogle af pakkerne, for jeg skulle have noget foder til de resten af SPC, jeg skal lave til pack-opening-videoen. Så jeg tænker, det er en en ud af 3 82 sjældne spillere. Altså, hvad er det værste, der kan ske, hvis jeg bare åbner det off-cam? Ja. Altså, jeg vil jo sikkert filme, at jeg åbner den, fordi jeg får sikkert bare, ja, Gaia og David Silva. Og så fik jeg så fucking Heung-min Son også, Team of the Season. Like, what the fuck, dude? Så jeg sad bare, jeg var målløs. Første stykke tid, jeg sad stadig med headset på, altså, what the fuck. Jeg var sådan lidt, det er bare løgn. Nu filmer jeg, at jeg gør det her. Nu filmer jeg, at jeg legit gør det her. Bare så jeg kan have det med. Okay? Så, ja, vi vælger selvfølgelig ham, for fuck sake, jeg har endda et tilliggende. Skal vi ikke undre mig, at nu filmer jeg rent faktisk, nu får jeg noget shit. Lad os få det over, så vi kan bare tage det med. Ja, præcis. Præcis! Kan I se, hvorfor jeg tænkte, jeg bare kunne åbne det off-cam? Ja, fordi jeg tænkte, det ville være 2 gange sådan en conduct-bær, jeg fik eller sådan noget. Og så får vi... Goddammit, Heung-min Son, are you actually kidding me? Nå. Som sagt, jeg optager det her på et tidspunkt, hvor jeg ikke aner, hvad... Altså, jeg har jo ikke optaget noget andet, men den her er nok midt i en anden video, I vil se, så... Hvad end I sidder midt i at se, lad os bare hoppe tilbage til det. Så ja, det synes jeg også lige fortjent at få med og se. Så ja, anyways, med det sagt, så lad os bare komme i gang. Får vi vores første gode pull her, det kunne det godt ligne. Vi får en Skriniar, 86, not bad. Første walkout, vi får so far i de her packs her. Og forhåbentlig, så er han der i hvert fald langt fra den sidste. Men fin start det her. What the hell? Hvad er det her? Hvad? Man of the match, Barella? Ha? Er de packs? What? Det er literally pakken lige efter vi har fået Skriniar, så får vi hans holdkammerat Barella. Hvad? Er de her bare... Jeg har mange spørgsmål. Er de her packs, eller er de her kort bare i packsen randomly, eller hvad? Altså hey, prøv her, I don't mind. Det er ikke fordi, det er sådan vanvittigt godt kort, men altså, not a fish rated, det kan man ikke sige nej tak til, altså så skidt da. Det kunne godt ligne en walkout igen. Tager vi da lige det, vi tager da lige en Thiago Silva, endnu en sanctuary rated centerback, why not? Og det er de her, jeg så var med sådan 2 sjældne guldspillerpakker nu, helt almindelige. 2 sjældne guldspillere, whatever. Så få Thiago Silva en af dem. Det er jo ikke så skidt igen. Okay, vi fortsætter med at få de gode centerbacks, vi tager lige en 5-5 rated Matthijs de Ligt fra Bayern, yeah, why not? What the hell, vi får også lige en, hvad hedder den her turnering overhovedet? Conference League, man efter match, ja da, igen. Spørg mig ikke om noget som helst, faktisk, eller hvad man spørger om noget som helst. Jeg fatter ingenting, jeg ved ikke, altså, de er åbenbart bare pegerne, hey, altså, det er special card. Det er lidt fancy, det er det da. Vi fortsætter simpelthen med man of the match, vi får så en Dudera, eller hvordan end man siger det der, fra, hvad er det, Slavia Prag? Oh yes, det er det simpelthen, igen. Det er sygt random, de her kort bare, jeg havde ingen idé, men altså, det er cool nok, der er nogle special cards, der bare altid er active, ligegyldigt hvad. Igen, er jeg tilfreds med at pakke ham, No. Vi tager endnu en. Why not? Han kom ikke frem som den første, det var det frej, men den får vi også nogle lækre 4 fish rated der, not bad. Og vi tager sådan en Victor Claesson fra FCK, let's go. Det fedeste ved det her, det er egentlig bare en educational experience, altså jeg anede ikke handlingen, at de her kort eksisterede. For at være helt ærlig, jeg anede ikke, at nogen som helst af kortene eksisterede. Så jeg bliver bare klogere. Og vi starter derude med nu, vi starter ud med en walkout. Kevin Trapp, eller nærmest slide out er det jo, han kommer bare glidende, ja, flyvende ud, gør han. Kevin Trapp, men decent start det her. Okay, vi er ved at lave samlehæftet her. Vi collecter alle man of the match i hele verden. Jeg vil ønske dig bare, at der må være en liste over et eller andet sted. Altså, hvem der er sådan active i PC. Jeg gad godt, bare sådan, vi krydser dem af en efter en, fordi det er satanisk med det, vi er i gang med nu. Også imponerende, at vi så ikke har fået nogle duplicates overhovedet. Det er derfor, igen, der får mig til at tænke, jamen, hvor mange er der så egentlig af dem, fordi det virker jo til dig. Rimelig mange forskellige. 12 seconds later. Ja, der er mange forskellige. Legit næste pick. Igen, det er ikke fordi, det er super godt. Altså, jeg vil ikke engang sidde og tage det med hver gang. Nu synes jeg bare, det er sjovt. Altså, det er faktisk imponerende, at det kan fortsætte. Vi tager en time season. Hvad kommer frem her? Fransk center back. William Saliba, mine damer og herrer. Let's fucking go. Det er et fantastisk pull.
Han er en, han er ikke fordi, det er ikke fordi, det er sådan en af de der vanvittige, sådan, De Bruyne, Rashford og sådan noget der, men vel for skal han sige, sådan, han er heller ikke en sådan en Ramsdale eller sådan noget, han er egentlig bedre, man gerne vil pick her, og så får vi ham bare i en random 100k pick. Wow, det her har været over alle forventninger indtil videre, der er endda sådan en Laporte, der er en masse 83 rated, hvad ligger der her, der ligger simpelthen en Skriniar igen. Goddammit, det er så lidt nederen, fordi de selvfølgelig låste alle dem her, men nøj for en pakke det her, man. Come on. Oh, en walkout igen. Ja tak. Spansk, så kan det umuligt være, ja, jeg skulle sige, kan det umuligt. 1. Være godt. 2. Være andet end Rodri. Det er altid Rodri. Altid. Det er altid de samme. Og sådan er det bare. Men det er super fedt. Og fucking take it. Oh, men de, jeg skippede den. Det var så en walkout, vi lige skippede. Goddammit, når vi får en Mendy, Sacrifice Rated, come on. Oh, og vi tager en walkout igen, 2 pakker i streg, why not? Portugisisk offensive midt, vi tager en Bernardo Silva, 88 rated, not bad. Desværre er han ikke i Team of the Season, ellers havde det været fantastisk på at få, men stadigvæk, under alle omstændigheder, er det en super, super fin pakke. Oh, vi tager en Man of the Match, jeg havde helt glemt det. Jeg havde helt glemt, hvad pointen med den video rent faktisk var. I'm sorry, det er selvfølgelig ikke, vi skal åbne Team of the Season, så alt muligt. Nej, vi skal samle alle mærste matchkortene. Vi tager en Zakaria. Ja tak. Så har vi åbenbart den her. Jeg ved ikke, hvor jeg har fået den fra. Hvis der er nogen i kommentarfeltet, der ved det, please sig det. Jeg har fået en Team of Season spiller, som er fra Community eller AS divisionen. Max 90 samlet. Jeg aner ikke, hvornår jeg har fået den her. Den her pakke. Jeg har ingen idé. Så please en eller anden, hit me up. Please. Jeg ved det ikke. Jeg er virkelig, virkelig i tvivl. I guess vi prøver at åbne den her 90 Max Team of Season pakke, og lad os se, hvad der gemmer sig der i. Vi får simpelthen en vi får, og jeg skulle sige, jeg tror lige, vi ville få en 90 rated faktisk. Det havde været virkelig, virkelig insane. Men hvad fanden, hvad er det her? Okay, vi igen, også fordi han er rød, så er det fordi, jeg har spillet for Champions, men der, jeg har ingen anelse. Jeg ved ikke, hvorfor han er rød eller noget, men jeg har lige set ingen idé. Jeg er totalt lost. Jeg, altså, please, en eller anden, hit me up, fordi han må gå ud fra det, fordi jeg har spillet for Champions, men den fik jeg jo i sidste uge, og der åbner jeg alle pakkerne der, så hvor er han kommet fra her? Jeg har zero idea, men prøv at høre, han er faktisk et vanvittigt hurtigt kort. Om ikke andet, super sub. Oh, here we go. Come on. Team of Season moments, Reece James, ja tak, come on. Han passer perfekt ind på mit, jeg har tænkt mig at lave et Chelsea past and present hold. Så honestly, det kan godt være, at han er en af de dårligere Team of the Seasons, but I don't give a damn. Det er fantastisk på det der, endnu en Team of the Season til samlingen. Ja tak. Lad os tage de her tre Team of the Week pakker, why not? Jeg aner igen, som sagt, jeg aner ikke, hvad du faktisk kan få i dig godt overhovedet. Jeg har lidt enig i det, det er fra uge 1 til uge 26, det vil sige, der er rigtig mange forskellige. Det vil sige, der er også gode chance for, at vi ikke får noget overhovedet, der er særlig godt. Men igen, why not? Det er bare for hyggens skyld. Så lad os se, hvad vi får i den første. Ja, der kommer ikke engang, for der kommer ikke engang lys frem. Ja, så igen. Skidt start. Det gør der heller ikke engang på den næste. What? Are you kidding me? 81. Gikiewicz. Eller hvad man siger. Det er wow. Det var skuffende. Vi tager den sidste. Lad os se, om vi kan slutte af på nogle lys. Det kan vi ikke engang. Okay. Det var håbløst. Wow, det var godt nok håbløst med de her pakker her. Det var da helt vildt. Oh, er det en walker, jeg kan se, der kommer frem der? Det er det da i hvert fald. Er det en La Gaga? Selvfølgelig er det en 6-5-rated La Gaga. Come on. Jeg vil faktisk sige, jeg har lige siddet og åbnet basically alle mine Food Champions Rewards. Men det har faktisk været en okay pakke. Jeg fik to. Jeg tror, jeg fik en 5-rated i de to andre pakker, jeg også havde. Så alt i alt. Oh man, Gabriel Jesus, han er ikke Team of the Season længere. Oh my god, han var i Community. Fuck off. Okay, det er lidt trist. Men vi har igen to pakker tilbage. Team of the Season Community garanteret. Igen, det er en mulighed for os lige at slutte af på en lidt banger pack. I det mindste selvfølgelig. Jeg hænger af, hvad jeg får i den her. Men lad os tage den her. Vi har garanteret en touch. Så please, et eller andet, der ikke er helt elendigt EA. Engelsk. Hvem er det, Tavernier? Som jeg har i forvejen. Goddammit. Åh, det sutter virkelig. Det sutter virkelig røv, det der. Og med det med dem her, så har vi altså den aller sidste pakke tilbage. En 15 gange 83 plus igen. Jeg valgte den her over Caicedo. Så det skal være Wolf. Ikke at jeg har brugt dem alligevel, men stadigvæk. Lad os se, hvad der gemmer sig i. En Team of the Season ville være fantastisk. Vi får endnu en mere match. Okay. Er det Barella igen? Det er Barella igen. Are you kidding me? Åh, det er fucking løgn. Det er seriøst det bedste. En 88 rated Barea, som vi legit pakket tidligere. Så det vil jeg også sige, hele den der challenge, jeg havde, at vi skulle have alle forskellige matchkort, ja, den døde jo så der.
goddammit. Wow, det er faktisk lidt skuffende. Det er faktisk skuffende. Afhængig af selvfølgelig, hvor mange altså, der stadig ligger her i, som stadig kan være sådan højt rated. Men hvis resten af det bare er sådan 3-4-80 rated stykker, så er det virkelig, virkelig skidt det her. Men lad os se, hvad der gemmer sig. Vi har... Hey! Cristiano Ronaldo, mine damer og herrer. Come on! En advanced rated. Første gang nogensinde, faktisk, tror jeg legit. Jeg pækker Ronaldo. Og det lyder jo sådan rimelig voldsomt normalt, men altså, det er ikke, altså, et eller andet sted, det er nærmest noget, der er mest tilfreds med den her pack-opening. Det er en Cristiano Ronaldo. For bare 5 år siden er det lidt insane. Bare 3 år siden måske, da havde det været insane. Nu er det ikke særlig godt. Han scorer ikke vanvittigt godt, og han spiller i en lorteliga. Så ja, altså jeg vil også sige, udover igen Barella, så var det her virkelig, virkelig, virkelig ikke nogen særlig god pakke. Det er faktisk lidt skuffende, men den der Ronaldo, den redder den altså lige for mig. En CR7, come on. Okay, jeg ender måske med lige at gå ind og lave den her også. Team of the Week, eller ikke undskyld, Team of the Week, Premier League, 11 gange 81 plus. Bare lige fordi, why not? Jeg havde nogle spillere liggende i dubletter, der lige skulle bruges. Lad os se, om det var overhovedet worth. Fordi det var fandme en dyr SPC at lave. Og der kommer ikke nogen ting, man siger, det er lidt skidt. En walkout, det er simpelthen en Rodri igen. Well, hey. As always, som jeg siger, det er altid Rodri. Det er altid Rodri. Jeg tænkte at bare, det kostede en 83 rated og en 85 rated trup for at sende ind. Så det her, man får, det er godt nok lidt skidt. Og well, med det, mine damer og herrer, så var det for den her pack opening her. Jeg vil sige, hen mod slutningen blev det sådan lidt. Det blev lidt tørt til sidst. Men jeg synes ordentligt set ikke rigtigt, jeg kan klage faktisk. Der var nogle virkelig, virkelig gode kort ind imellem. Specielt i starten var der nogle vanvittige player picks, vi fik. Så alt i alt er jeg egentlig okay tilfreds. Det kunne have været meget, meget værre i hvert fald. Så ja, mine damer og herrer, det var faktisk det for den her pack opening her. Tak fordi I så med alle sammen. Peace out.